Ja, her har vi netop det hold, som skal repræsentere dansk fodbold. Eva Nielsen. Frank Arnesen, der spillede en stor kamp mod Anderlecht forleden. Søren Lerby er med ham i venstre siden. Frispark. Ja, se Sovjetunionen. Lerby. Lang fremlægning til Frank Arnesen. Og så Lerby. Og så skud. Nej, Arnesen. I sine dejlige ryg på temposkift. Laudrup er gået ind på midten. Her kommer det, hvordan der også er indbyrdes forståelse på det danske hold. Hele tiden en ekstra mand til at hjælpe i en kikset situation. Hvem er Andersen for? Ingenting. Andersen bliver kvægt til. Det er Danmark. Ole, ole, ole. Andersen. Vi bliver lokket for meget frem, for de kommer jo hurtigt den anden vej, når de bryder vores angreb. Hyggelig hurtigt, synes man. Andersen ned og samler op. Gavgren er gået med over i højre siden. Gavgren igen i et kæmpe arbejde. Et herligt tidspunkt at få et mål på. Han netop har overstået det første farlige kvarter. Her er Arnesen. Nej, det er godt forsvarsspil. Det kan tro, det er Danmark. Ole herude i Københavns Idrætspark. Og det er godt set af Eva Nielsen. Og Andersen laver frispark for. Andersen har der frispark. Der mangler 10 minutter af første halvleg i stillingen. Søren Lerby. Og så skal skuddet komme væk. Velkær. Andersen. Berggren! Lise sparker. Berggren igen i luften. Lidt tid, der var fremme og forsøge et skud. Og så dansk kontra. Hansen. Ja, 4 mod 3. Velkær. Lerby inde på midten. Og Lerby går så op og hjælper ham til gengæld. Berggren inde på midten. Der er hånd på bolden, nummer 14. Så slipper vi nok billigt der. Det kunne godt ligne en albu i ryggen fra Jens Jørgen Bertelsens side. Blev overløbet af Belander. Tak til danskerne flytter sig dejligt for hinanden. Det ser fri af russernes markeringer. Det skal hyggeligt gå til position for boldholderen Andersen. Og det er udenfor. Elkær. Hansen. Han er svær ind mellem to, så det giver Frank Hansen. Den er sådan dejlige driblinger i et ryg. Tak, første klassealvor ned mod Arnesen.